Hej, jeg hedder Emil, og jeg er ingeniør her på SDU. Det vi ser bag mig, det er nogle spejdere, der simpelthen er med i en af vores workshops, som hedder Moonlight Challenge. Og det de laver, det er, at de får et førstegangs indblik i programmering, hvor de har en lidt basisk programmering, de laver på en LED-lampe, og så skal de ligesom signalere, hvordan deres humør er her på campen, spejdernes lejr. Derudover så har vi en masse andre aktiviteter her på universitetet i løbet af ugen. Der er blandt andet Science Show. Ja, jeg hedder Frederik, og jeg er her til at se Science Show på Syddansk Universitet. Vi var først så vist noget om elektricitet, og hvordan batterier de virker, blandt andet hvis de bliver kølt ned, og hvordan de så bliver mindre effektive. Og så derefter kommer de så ind på noget med, går de så videre til temperatur og leger med flydende nitrogen, og viser, hvad man kan gøre med det. Jo, men altså, mange af de små, de er jo meget interesseret i, science. Og så tog vi så med dem afsted. Ja, nu har jeg kun været på et begrænset mængde, men jeg kan rigtig godt lide de aktiviteter, der har været. Og især fordi, at dem, der står for aktiviteterne, de er virkelig positive om dem. De er jo, at det har været rigtig gode, især fordi, de er gået efter at få alle med. Og så både på dansk og engelsk, så alle kunne forstå det. Vi har en expo, hvor man kan se de forskellige projekter, der er lavet af ingeniørerne her på SDU i løbet af sidste år. Så har vi en solcellecamp, som er, hvor man lærer lidt omkring, hvordan er en solcelle opbygget, og hvor effektiv er de egentlig, og kan vi få dem til at blive bedre? Vi har rigtig engagerede spejdere her. De kommer fra en stor spæng af alder og også af nationaliteter. Men det er jo blandt andet for at skabe noget interesse omkring SDU, men også så frem at få skabt noget naturvidenskabelig interesse for spejderne, der kommer her. Det er jo derfor.